Den tjekkiske præsident, Miloš Zeman, til højre, smiler efter at have udnævnt Andrej Babiš som landets premierminister på Prags slot. David W. Sarny, Reuters. Den tjekkiske præsident, Miloš Zeman, har udnævnt en ny koalitionsregering, der består af to partier under ledelse af premierminister Andrej Babiš. Den nye regering har ikke selv flertal i parlamentet, og den kan få brug for støtte fra det engang så forhatte kommunistparti. Babiš, som leder Centrumpartiet Anno, har forhandlet om en koalition med Socialdemokraterne. Der skete et gennembrud fredag, efter at parterne indgik et kompromis i en række personspørgsmål. I januar tabte Babiš regering en mistillidsafstemning i parlament. Alligevel har Babiš siddet som fungerende premierminister siden. Det udløste utilfredshed og demonstrationer i gaderne, da det tidligere på måneden blev klart, at præsident Zeman ville genansætte Babiš. Babiš blev i første omgang udnævnt i slutningen af sidste år, da hans parti vandt 3 gange så mange stemmer som det næststørste parti ved valget i oktober. Rigmanden Babiš har opbygget et forretningsimperium på landbrug, kemikalier, fødevarer og medier. Han gik til valg på at bekæmpe korruption, investeringer i bedre varer og sænkede skatter. Han efterforskes af politiet for svindel med EU-midler, og det har gjort andre partier modvillige mod at støtte en ny regering. For nylig har Babiš dog overtalt Socialdemokraterne til at gøre det. Da de to partier ikke har klart flertal, får kommunisterne for første gang siden 1989 indflydelse på tjekkisk politik. Babiš har erklæret sig som tilhænger af EU, og han afviser kommunisternes krav om, at Tjekkiets deltagelse i udenlandske militære missioner skal reduceres. Men under Babiš forbliver Tjekkiet et af EU's stærke anti-indvandringslande, og det afviser at tage imod asyllandsøgere, som ankommer til andre EU-lande som for eksempel Italien. /Ritzau/Reuters.